Hej alle sammen. Jeg skal lave en gør dig klar med mig video til hverdagen i skolen. Og det jeg starter med, det er at jeg tager en puder, som ligger nede i den her, fordi at den er sådan gået i stykker. Og den bruger jeg med et eller andet børste. Jeg kan ikke udtale det. Nå. Det er virkelig dårligt lys her. Jeg tager bare og putter det i hele mit hoved. Okay, det er nok. Det er det. Ja, og så tager jeg en mascara fra hvordan udtaler man det der? Nå, ja, jeg vil lige sige det. Nå. Og lægger jeg også bare på. Så det er jo fint nok. Altså, så jeg bare på den øje. Sjovt nok. Så fik jeg også på øjnene. Og så til sidst, så bruger jeg en hjemmelavet lipgloss. Den ser lidt gul ud, men den er pink. Jeg tager bare med fingrene og bare så. Det her, det er mit hverdagslook. Ja. Like, kommenter, abonner. Vi ses.